Her er de 3 fejl, du skal undgå, når du vælger uddannelse. Jeg betragter mig selv som lidt af en ekspert inden for uddannelse efterhånden. Jeg har taget en bachelor, en kandidat, en Ph.D.-grad på universitetet. Jeg har undervist på universitetet, både i Danmark og i udlandet. Nu underviser jeg og forsker på universitetet, og jeg er studieleder, så jeg er ansvarlig for uddannelsen i audiologi på Syddansk Universitet. Så jeg kender undervisningsverdenen og den akademiske undervisningsverden indenfra og udefra. Og det her er nogle af de fejl, som jeg selv havde begået, da jeg valgte uddannelse, og som jeg ville ønske, at nogen havde advaret mig om, inden jeg valgte uddannelse. Så mit fortidige selv, hvis du lytter efter, det her for dig. Den første fejl, som jeg begik, var, og som jeg ser andre folk begå, er, at jeg ikke havde tænkt nok over, hvad jeg faktisk ville. Hvad er det, du godt kan lide at lave? Kan du godt lide at snakke med mennesker? Kan du ikke lide at snakke med mennesker? Hvad kan du lide at gøre om morgenen, når du står op? Hvad vil du gerne bruge din tid på? For eksempel, jeg har mødt folk, som vil være læge. Deres forældre er læge, de vil gerne være læge. De har ikke tænkt over, at de faktisk ikke synes, det er fedt at snakke med mennesker hele tiden. Læger laver stort set ikke andet end at snakke med mennesker. De snakker med patienter, de holder møder. De snakker med patienter, de holder møder. Og de snakker med nogle flere patienter. Hvis du ikke kan lide at snakke med folk, så er det lige meget, hvor fed du ellers synes uddannelsen er. Hvis den ikke dagligdagen ikke er noget, du brænder for, så går det galt rimelig hurtigt. Så find ud af, hvad er det, du selv vil. Hvad kan du lide at gøre? Prøv nogle forskellige fritidsjob og se, hvad kan du lide at arbejde med. Eller hobbyer, hvad kan du godt lide at lave? Så. Den anden fejl, det er, at folk søger for snævert. Det kan være, at du er interesseret i dyr, så søger du biologi. Det er en stor kendt uddannelse, alle folk kender. Jeg er selv uddannet biolog. Men hvad med andre uddannelser, som arbejder med dyr? Der er en dyrlæge, der er dyrepasser. Mange andre uddannelser, som er i nærheden af, men ikke er det samme. Og de kan samtidig have nogle store fordele. Især dem af dem, du ikke har hørt om. Mennesker har en tendens til at vælge de uddannelser, som de har hørt om. Så uddannelser, du ikke har hørt om, de får generelt meget færre ansøgere. Jeg plejer at tænke over det. Jeg har sådan en model her, hvor uddannelser går fra cool til uncool. Opad, det de cool uddannelser, og nedad de uncool. Det betyder ikke nødvendigvis cool på den måde. Det er bare det bedste ord, jeg kan finde på det. Men cool, det er uddannelser, folk kender dem, og de lyder tiltrækkende. Så folk søger automatisk ind på dem. De er automatisk interesseret i det her uddannelser. Sådan noget læge, designer, fotomodel, kendt, og folk søger ind på dem. Og så har vi uncool eller ukendte uddannelser. Så uddannelser, som folk enten ikke kender, eller som bare ikke lyder tiltrækkende. Og på den anden akse, der har vi, at der er uddannelser, der er nemme, måske slet ikke kræver nogen uddannelse, jobbet. Og så er der dem, der er meget svære, enten tager meget lang tid, eller er svære at komme ind på. Så, og det giver, at vi har ligesom de her 4 kvadranter. Lad os gå igennem fra en ende af. Vi har de cool, svære uddannelser. Det er sådan noget som læge. De er cool, der er rigtig mange, der gerne vil være læge, men de er også svære. Så det gør, at uddannelsen er svær at komme ind på, og den er svær at gennemføre. Og det gør, at når man bliver færdiguddannet, så er der ikke for mange læger. Lige nu snakker man om, at der er for mange læger, men generelt set, så ender man med de her uddannelser, der er svære og cool, at de er generelt okay. Der er ikke alt for høj arbejdsløshed, og arbejdsforholdene er sådan ikke super gode, men nogenlunde. Så har vi dem, der er cool og nemmere at komme ind på. Og det er efter min mening dem, man skal passe allermest på. De er cool, det betyder, at der er rigtig mange, der søger ind, og det er nemt, hvilket vil sige, at der er ikke nogen begrænsning på, hvem der for eksempel kan kalde sig selv designer, eller hvem der kan starte sin egen YouTube-kanal, eller et eller andet. Og det gør, at det måske er nemt at starte, men der er alt for mange, der starter i forhold til, hvad der er brug for. Og det gør, at
dem, der ansætter dem, eller dem, der betaler dem, kan enten vælge at betale dem meget, meget ringe, eller give dem meget, meget dårlige arbejdsforhold. Fordi hvis der er masser af mennesker, der gerne vil have det her job, alt for mange, der gerne vil have det, så behøver du ikke at betale dem ret meget i løn. Jeg kender selv en, der har ville uddanne sig til tøjdesigner, hvor ja, du kan godt få et job inden for det, men jeg er dybt chokeret over, hvor dårlige lønninger langt de fleste får. Hvis du er en top designer, top YouTuber eller top fotomodel eller sådan noget, de tjener gode penge. Men for hver top YouTuber, så er der tusindvis af mennesker, som bare ikke tjener nogen penge på det. Og det samme er med alle de her designere og fotomodeller. Der er rigtig mange mennesker, der gerne vil arbejde som designer, som enten ikke gør det, fordi de ikke kan finde et job, eller hvis de gør det, så får de ikke nok i løn i forhold til, hvad de burde. Så er der den trekant, der hedder, det er nemt, men uncool. Og der er nogle job i, som absolut heller ikke er dårlige. Det, der lige kommer, jeg primært tænker på, det er jobbet som skraldemand, eller renovationstekniker, eller hvad det nu hedder. Det er rimelig nemt at søge det arbejde som skraldemand. Men det er bare ikke et, folk finder umiddelbart særligt attraktivt. Og det gør det langt, langt bedre job. En gennemsnitlig skraldemand tjener meget, meget mere end en gennemsnitlig YouTuber. Det er slet ingen sammenligning på det punkt. Det er stadigvæk, fordi det er nemt at komme ind, så er det måske ikke den allerhøjeste løn, eller de allerbedste arbejdsvilkår, men det er ret gode. Så har vi den kvadrant, som er de uncool eller ukendte job, som er svære. Ikke nødvendigvis super svære, men i hvert fald kræver en universitetsuddannelse, eller en eller anden begrænsning for at komme ind på. Og det er efter min mening nogle af de allerbedste job. Det er spændende, interessante job, intellektuelt krævende til et vist niveau, men med meget lav ledighed og rigtig gode arbejdsforhold. Det er sådan noget som landmåler, som audiolog, som den uddannelse jeg selv står for, revisor. Det er nogle job, som ikke er så svære at uddanne sig til, som for eksempel læge, men kræver alligevel lidt. Og de er ikke særlig kendte, så der er ikke så mange, der søger ind. Det vil sige, at jobmulighederne er ofte super gode, og når du først er kommet ind, så vil folk gerne beholde dig, fordi der er ikke en masse arbejdsløse, de kan skifte ud med. Så de er nødt til at give dig en rimelig løn og sørge for, at du bliver behandlet ordentligt på din arbejdsplads. Fordi så skifter du bare til et andet job. Så hvis jeg skulle vælge en ny uddannelse, så vil jeg i hvert fald tænke grundigt over at vælge ned i den her kvadrant. Der er de uncool, lidt svære eller svære job. Især hvis man kan gå ud og lave nogle af dem, der er rigtig svære. Så noget som revisor, der kræver en god teknisk forståelse, og som ikke er særlig fancy. Så vidt jeg kan se, så tjener en revisor efter 10 år nemt lige så meget som en læge i årløn. Og det er uden nattevagter og alle sådan nogle ting. Den tredje fejl, som folk begår, det er simpelthen ikke at lave research, eller ikke lave nok research, eller den rigtige research. Og der er 2 ting, som jeg mener, man bør vide, inden man søger ind på en uddannelse. Hvis du ikke ved det, så har du simpelthen ikke lavet din research. Du skal vide, hvad arbejdsløshedstallet er. Det er ligegyldigt, hvor fed en uddannelse er, hvor fedt et job det er, hvis du ikke kan få arbejde inden for det. Så kommer du til at sidde i arbejdsløshedskøen med et fancy diplom. Det er super trist. Så slå det op på uddannelsesguiden.dk, ug.dk. Hvis det er omkring 10%, det er ikke så slemt. Men hvis det kommer omkring 15-20%, så begynder det altså at være skidt. Så er det 1 ud af 5, som ikke får job inden for et år. Og hvis du ikke får job inden for et år, så kommer der en ny årgang, der bliver uddannet og konkurrerer med dig. Og så får du nok heller ikke job næste år igen. Og så på et eller andet tidspunkt, så finder du et job som sekretær eller opvasker eller et eller andet. Du skal nok få et job, men det bliver ikke inden for det, du har uddannet dig til. Og det er super trist.
Og så skal du vide, hvad dem, der har taget uddannelsen, rent faktisk laver. Jeg valgte jo oprindeligt biologi, og tænkte, gå tur i skoven, klappe nogle dyr, det var det, jeg godt kunne lide. Men hvad laver biologer rent faktisk? Biologer arbejder rigtig meget, enten som underviser på gymnasiet, eller laver miljøarbejde i kommuner, eller regioner, eller staten. Så miljøvurderinger, sådan noget, det er rigtig mange. Antallet af biologer, som rent faktisk går ud i naturen hver dag og klapper dyrene, eller holder øje med planter, eller et eller andet, det er meget, meget få. Og for eksempel sådan noget som zoologisk have. En zoologisk have ansætter måske 2 biologer, eller sådan noget. De ansætter faktisk flere dyrpassere end biologer, dem jeg kender til. Når de er færdiguddannet i hvert fald. Så vær sikker på, at du ved, hvad folk rent faktisk laver, og ikke bare, hvad du tror, folk laver med den her uddannelse. Så for at opsummere, find ud af, hvad det er, du rent faktisk vil. Hvad kan du lide at gøre? Pas på med at søge for snævert. Lad være med bare at søge de store uddannelser, du kender. Find ud af, hvilke lignende uddannelser findes der. Hvad er nogen, der arbejder med noget af det samme? Nogle af de samme interesser, men som er mindre kendte. Det kan tit være, at det er bedre muligheder. Og sørg for at lave den rigtige research. Find ud af, hvad laver folk med den her uddannelse, og hvad er arbejdsløshedstallene. Det er man nødt til at vide, inden man søger ind på en uddannelse. Yep. Jeg håber, det her hjælper. Hvis der er nogle spørgsmål, så skriv dem nedenunder. Det er ikke sikkert, at jeg kan svare på det alt sammen, men jeg vil se, om jeg ikke kan prøve. Ellers er det muligt, at jeg kan finde nogen, der kan. Hej.